Det er sgu da det, der gør det levende. Ja. Ikke? Jo, selvfølgelig. Den kører Lassie også noget dumt. Gør han tit. Og man ønsker nogle gange, at man vil spole båndet tilbage, ikke? Jo, selvfølgelig. Nå, Malene. Slutter på køreskolen i dag? Hvad? Det er bare bare. Undskyld. Det er jeg helt sikker på, at din mor og far har lært dig. Ej. Vi slutter på køreskolen i dag. Okay. Skal du til teori, eller går du på det andet hold? Nej, jeg skal til teori. Nå, det var godt. Mm. Ja, det er sgu mig, der går ned i dig i dag. Dan. Okay. Mm-hmm. Kør mig en tur. Gerne efter mine anvisninger. Kan jeg ikke lidt længere frem? Det ved du bedst selv. Jeg kan jo ikke. Jeg sidder jo ikke på skødet af dig og siger. Du kommer lige ned, ikke? Og så starter. Ja, nemlig. Og så er det foden på bremsen. Og P-bremsen. Nå ja. Nedad. Ja. Og første gear. Nu er æsken klar til at køre. Nu skal du kontrollere, om der er frit, så vi kan køre. Mm. Begge hænder på rattet. Ellers så binder jeg dig fast. Ja. Ja. Så spejl. Skulder. Ja, og blinke. Nedad. Ja. Og så triller vi. Løft koblingen. Og drej på rattet. Og hold den der. Ja. Og give lidt spidder. Sådan. Jo længere tid du er i koblingspunktet, jo behageligere bliver det. Og jo hvilken som helst bil kan du køre uden at gå i stå. Ja. Skud her til højre, så du må godt orientere dig og blink til højre. Højre herovre i dag. Yes. Ja, og blinke. Kig op og se, om der er frit. Er der det? Ja. Ja, så er det bare at køre. Så er der ingen grund til at stoppe. Nej. Og det er det, når vi er ubetinget vigepligt, skal vi kun holde, hvis der kommer nogen. Ja. Okay. Og lidt spitter. Og ned i anden. Lækkert. Og du har simpelthen sat den over på Radio 7. 24-7. Ja, det er sådan en morfar-kanal, ikke? Ja, det er spitter, kom. Ellers så spørger han jo, om man skal hjælpe med at skubbe, så han kan komme over vejen, ikke? Ja, og tredje. Ja. Skubbe. Så tænker jeg, måske du kunne have din arm oppe, at din venstre arm ikke sover nede på låget der, ikke? Yes. Fordi det hedder 10-2. Ja. Det hedder ikke 2-2. Nej. Vel? Ja. Tænker jeg. Du spurgte selv om 50, så synes jeg da også, vi skal køre 50, skal vi? Jo. Nå. Gør vi også næsten. Ja. Og hvad skal vi altid gøre, inden vi drejer? Ja, kom, så gør det. Ja, du kiggede ikke over skulderen, du kiggede kun pænt ud i spejlet. Ikke? Vi skal til højre lyskryds, slap af skuldrene ned. Kig over skulderen og blinke. Ja tak. Og så koblingen ned, begynder at bremse blødt og lækkert. Og så skal vi helst være inde ved cykelstenen, kantstenen, whatever du nu er herinde i højre side, for at lukke af for cyklisterne. Jamen, der er jo ingen cykelsten, så hvad skal jeg så gøre? Så skal vi ind og lukke af. Okay. Hvis der har været en cykelsti, jamen så viser du bare, at du kan ringe. Yes. Altid. Okay. Håber jeg skulle have gjort det rigtigt. Det er altså Oliver, der er på med det der kamera der. Og så kører vi. Ja, løft koblingen. Ja, du kan bare kalde mig Morten, det gør alle de andre. Kig over skulderen, kom. Og drej på rattet. Ja, tak. Ja, og ned i anden. Det er rigtig godt, du smiler, mens du kører. De tror, jeg slår dig. Nej. Og spitter. Og tredje. Ja. Det er vores vigtigste... Sådan det. Det, der er vores vigtigste opgave, det er, at vi skubber fart på. At vi kommer op. Så vi ikke er sådan nogle morfar. Ja, og nu skal du dreje på rattet. Hvad vil du så gøre? Nemlig sådan en fornuftig pige. Lad være med at dreje, før du kommer ind, fordi vi er sådan et stykke for at ramme kantstenen med siden af dækket. Så siger du... Zum. Og så er der ikke engang noget at lappe, for den er en ordentlig flænge i, ikke? Så pas på, du ikke tror, du skal gøre noget på forhånd, og det er lige før, jeg sætter dem op på skuldrene af dig, ikke? For det kan vi ikke, Malene. Vi kan ikke køre bilen sådan her. Ned med dem, ikke? Og slappe af. Ja, ikke? Ja. Ja, så har jeg fået en rygskade. Min kørelærer sidder på min skulder. Ja. Jeg vidste, der var et eller andet med ham torsekørelæren der. Fuldstændig. Ja. Og hvad siger skilten inde i busken der? Hvad siger vi ud, så vi kører 80? Nej, vi kører 80. Ja, der var sådan en lille rundt tavle ned under, ikke? Med 5-0. Ja, så må vi køre 80, Morten. Nej. Det bliver sgu spændende. Hvad vej vil du nu lige ud? Ja, det vil jeg altid, hvis jeg ikke har sagt noget. Okay. Men i hvilken bane vil jeg det? Det er det, du skal vise mig. Ja, nemlig.
ikke altid til højre, det er misforstået, så langt til højre som muligt. Yes, yes. Og det var muligt der, der ligger en blå vogn, ret flot bil op foran os der. Ja. Ja, så skal jeg teste dig rundt i teori i dag. Og ved du, at der er noget møg ved, at det er mig, der underviser dig i teori? Ja, men i dag har jeg så lige været ude at køre med min yndlingselev, ikke? Og så skal I høre, hvad hun lavede. Nej. Ej, ved du hvad, der er noget møg ved, jeg skal undervise dig i også? Nej. Så ved jeg, hvad der er blevet sagt til næste gang, du skal ud og køre. Ja, det er rigtig nede. Mm. Jamen, det sagde teorilæren ikke noget om sidst, Morten. Det forstår jeg ikke, du går ind over nu. Åh. Oh. Ej, det er jo det samme billede, jo. Ej. Fik du set mig i mandags? Ja, men jeg er allerede foran i afsnittet. Det kan jeg jo ikke lade være med, fordi man så det også ikke i første afsnit. Nej, men så tror man, at man er nødt til at se det næste. Ja, og så så du det, der kommer på mandag her. Ja. Det var meget godt, ikke? Ja. Du har fået den bedste kørelæge af de fire, der har lagt magt til dig. Ja, det er ikke vi skal til venstre i lyskrydset, og det er herfra. Stille og roligt, kig over skulderen. Det kan vi godt drække. Kig over skulderen og blinke. Kom. Og herfra, sagde kørelæren. Nå. Jamen, og det er jo den der boble, du får lavet, fordi nu skal du vise mig en hel mand. Kan vi godt det? Ja, siger kørelæren. Og alligevel, når du får jaden, så vil du gerne hive rettet derud. Ja. Og ned i anden, kom. Det er den fart, vi har. Åh, oh, du kan ikke løfte koblingen, imens du går i anden. Den skal helst være nede, når vi rører rundt i gearolien, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja, godt, min pige. Hvor mange gange er du ude at køre, Melina? Altså, med dig to gange. Ja. Det er din anden gang i dag? Ja. Ja. Ret godt. Tak. Det er ret godt. Det er godt. Ja, du skal bare finpuste jo. Ja. Og ned i fjerde. Og så skal vi give dig noget ro. Ja, nemlig. Så skal vi give dig noget ro til, at det er rigtigt det, du gør. At du ikke bliver i tvivl om det. Ja. Selvom jeg faktisk sidder og guider dig, ikke? Jo. Ja. Så vil jeg slippe min speeder lidt. Ja. Begynder at bremse. Kig over skulderen, for du skal jo dreje på rettet. Ja. Ja, hver gang. Og det er kun for, ja, men der kommer ikke nogen her, Morten, hvorfor fanden skal jeg gøre det, der er noget mærkeligt. Jamen, det kan godt være. Men den dag, du tager køreprøv, der glemmer du det ikke, for du ved, hver gang jeg skal dreje på rettet, så for uden, for inden, der skal jeg have kigget mig over skulderen. Ja. Bop. No problemos. Nemlig at læse bitter, og læse bitter, og ned igen. Godt, jeg tager lige mig en lille Irish coffee her. Ja, og spitter, glid med. Ja, ikke? Og tredje. Det er desværre ikke sådan en Formel 1 æske, vi har, at når vi træder på speederen, så lægger vi op og kører 120. Der skal altså lige lidt til. Jeg vil ikke røre gear, vi skal bare glide, jo. Hvad gear vil du gå i først? Ja, det er skide godt. Ja, men kan du se det? Kan vi godt. Nej, ikke noget. Vi må starte med at prøve i hvert fald at glide det op, ikke? Det var det, du mente. Ja. Ikke? Jeg ved lige nok, det hvad vi spørger om. Det er en god afstand, vi har nu. Ja, det er det. Ja, så holder vi bare her og går i først. Oh. Og gå i første gear. Ja. Ja, det nåede vi så ikke. Det var noget sjovt. Det gjorde vi så ikke. Der var lige kørsel her. Ja. Kun fokus på bremsen. Mm-hmm. Må vi godt køre ud over stoplinjen? Nej, det må vi sige. Den kan vi jo så lige se her. Det er jo klippet kørekort og 1000 kroner i bøde. Ja. Ja, første gear. Ja. Så brems lidt hårdere i starten. Ja. Slippe den lidt sådan fader ud. Ja. Ikke? Og ikke gøre andet. Ja. For hvis du trykker ned på den, så er det jo lige for det her. Ja. Ikke? Ja. Jo. Ja, så er det jo meget sjovt. Mm-hmm. Skal du smile samtidig med, at du siger Ellers så tror folk jo ikke på os, mand. Nej. Ja, nu har jeg betalt dig i dyre domme for at sidde og lyve. Ja. Hvor mange er det nu, I er på holdet her torsdag? I mange, ikke? Ja. Det er sgu godt snart, vi kører, lad. Ja. Nemlig. Der er ingen grund til, at du sparer intet. Ja. Nej, jeg vil ikke godt. Intet. For der er ingen grund til, hvad fanden skulle Elstad have siddet på en bus med? Nej. Nej. Det er det, de ellers typisk gør. Der har man lavet statistik på, hvor sidder. Og så man stopper først, når man finder ud af, at ham i bilen ved siden af sidder og glor på en. Ja. Og så sidder man bare den her finger der og tænker, haha, det er i orden. Hold den der. Giv speeder. Giv speeder. Og ned i anden. Ja. Og lidt mere speeder, kom. Meget mere speeder, undskyld så. Og tredje.
Ja. Prøv at skubbe. Du holder også på gearstangen, så vil den jo ikke ind i løftkoblingen. Ja, løftkoblingen. Ja, sådan. Der er ingen grund til at bare sidde og give speedo, hvis koblingen er nede. Nej, og nede i fjerde. Det er bare sådan en fed lyd, ikke? Der gjorde det lidt igen. Ja. Og jeg tror, det er din tålmodighed, din iver, der spiller dig en lille pus, ikke? Jo. Ja. Så jeg havde lige køreprøve. Ja, det så jeg det godt. Ja, det gik godt jo. Og hvad stod der for nede? Der stod. Hvad? Begge prøver i første forsøg. Det er jo det vigtige, ikke? Jo. Ja. Og koblingen ned, og begynder at bremse blødt. Ja. Sådan. Og hvad skal du huske at gøre? Slippe lidt. Slippe lidt. Åh, oh, var lige det, vi blev enige om jo. Ja, ikke? Jo. Og først gear. Når du kører 70, må du godt gå i 50. Ja, du kan godt styre med venstre. Eller lad være med at hive i retten. Ja, ikke? Ja, det var jeg. Fordi hvad var det, bilen gjorde, når vi slap rettet? Hvad mener du? Prøv at slippe rettet. Ja, det gør den. Kører den til højre, eller kører den til venstre, eller kører den lige ud? Jo. Nå, så når du skifter til femte, og bilen gør sådan her, hvem er det så? Okay. Ja, det er mig. Goddag, goddag. Ja, overlukket. Altid luk af. Altid. Gør det som en regel. Ikke? Og bremsen vil blive rigtig lækker, hvis fokus ikke røg på første gear. Ja. Ikke? Ja. Det er bare et lille trick. Jeg ved godt, det er kedeligt, men det skal det være i starten. Så skal jeg nok udfordre dig med ruterne. Og løft koblingen. Ikke speede. Løft koblingen. Kig over skulderen. Kom der cykler? Nej. Nej, det er godt. Så kører vi. Yes. Og ned i.